og velkommen til Kreativ Skrivnings fortællehjørne, hvor jeg i dag skal vise jer, hvor nemt det er at lave en fortælling sammen med et barn. Og det vi først skal finde ud af, det er, om barnet er med på at bruge nogle bestemte personer til at fortælle. Og der har jeg fået nogle billeder, så nu spørger jeg simpelthen, om det skal være de personer eller nogle andre. Er det den her, vi skal bruge som helst? Det er jo skarpt over. Nå, det vil du ikke. Okay, så det næste billede, jeg har, det er Chewbacca. Skal han være helt? Okay, godt. Så er han vores helt. Så har vi her 1000-årsfalken, det rumskib, hvor hans gode ven, Hans Solo er. Skal det være målet for hans tur? Ja, godt. Skurken, skal det være Darth Vader? Godt, så bruger vi også ham som skurken. Og så tænker jeg, at sådan en hjælper, det kunne så være Obi-Wan Kenobi. Nå, okay. Hvad så med Yoda? Den er du med på? Godt, så bliver han vores hjælper. Og så har jeg også en, der kan hjælpe ham med nogle ting. Kan det være R2-D2? Okay, så lægger vi ham herover. Og der trækker jeg lige et kort, for at finde ud af, hvad det er, der gemmer sig i R2-D2. Fordi vores helt Chewbacca, han skal bruge nogle redskaber i kampen mod den. Og det jeg har trukket, det er et lyssværd, en magnet og et hjerte. Så den lægger vi lige sammen med R2. Men for at jeg skal kunne se, hvordan de her figurer egentlig er sammen, så skal jeg jo lige finde ud af, hvem der er helte og hvem der er skurke, og hvordan rejsen skal foregå. Så jeg tager den her rand, som viser, at her har vi helten, og han har et mål, nemlig at komme op til 1000-årsfalken. Men Darth Vader, den onde, står i vejen. Så er det så heldigt, at Yoda er en god ven af Chewbacca og de andre for oprørsbevægelsen. Og han har sin gode ven R2-D2 og nogle magiske genstande. Så har vi persongalleriet på plads, men nu skal vi have fortællingen til at fungere. Så der skynder jeg mig lige at skifte den ud, og så vil jeg gå i gang med at lave den her fortælling. Men først, der var en gang i en fjern galakse Chewbacca, som vågnede op under hans liv. Hvor er min gode ven Han Solo, tænkte han. Så han ønskede sig brændende, at han kunne finde ham igen, og han vidste, at han måtte være i deres rumskib 1000-årsfalken. Men den onde Darth Vader havde en plan, og det var at fange både Han Solo og Chewbacca, så han lagde sig imellem. Heldigvis vidste Chewbacca fra Luke Skywalker, at Yoda i Dagobah-systemet kunne hjælpe. Så Chewbacca bevæger sig ud på sit eget lille rumskib og møder Yoda, som siger, hej Chewbacca. Ting af vigtighed, jeg har at give dig. De findes i R2-D2. Og det er et lyssværd, en magnet og et hjerte. Men Darth Vader havde spioner på Dagobah-planeten, så han stod i vejen, da Chewbacca troede, at han bare kunne rejse hen til 1000-årsfalken. Så de mødes i kamp, og Darth Vader kæmper med sit lyssværd, og Chewbacca svarer igen med sit. Men pludselig så bruger Chewbacca magneten, holder den frem med den anden hånd, så Darth Vader ikke længere kan bruge sin arm, for den er jo lavet af metal. Og så viser Chewbacca hjertet, og inde i det hjerte kunne han se prinsesse Leia. Og det gjorde ham fuldstændig blød. Så var han ikke ond længere, og måtte bukke under for Chewbaccas magt, så Chewbacca kunne komme ud til 1000-årsfalken. Og så fløj de, så længe